Må jeg åbne den for Eva? Jamen, ja. Tag bare Eva. Ja, nej. Det må du faktisk ikke. Og faktisk gerne have et sæt derned, Lasse. Sæt. Du skal ikke bruge din porøse krop mere end nødvendigt. Min porøse krop? Ja, fordi Lasse, nu er jeg også lige læst lidt op på dig, og du bliver jo 50. Ja, jeg er 50, og, det er rigtigt nok, ja. Ja, og det er jo det, man kalder den farlige alder. Hvad? For mænd. Der er ingen her i studiet, der ved, hvor lang tid du har tilbage nu. Altså, vi taler måneder, dage, minutter, sekunder, hvem ved. Jeg vil også ærligt indrømme, at du er den ældste komiker, jeg nogensinde har mødt. Må jeg til gengæld sige, at du er ikke den yngste kvinde, jeg har mødt? Ja, nej, men hvor kom jeg fra? Han var ved at dø. Ja, det er rigtigt, det er rigtigt. Og jeg har også begyndt at tænke lidt over, at jeg synes simpelthen, det er så ærgerligt, at vi først hædrer folk, når de er døde. Så jeg vil simpelthen så gerne nå det og hædre dig, imens vi stadig har dig. Så du må gerne... Vi skal skynde os lidt. Ja, du må gerne åbne parken, Lasse. Bare rejs dig langsomt, Lasse. Ja, rejs dig. Ja, rolig. Skal du have hjælp, Lasse? Ja, jeg er der lige om et øjeblik. Fanden, ja. Eva. Det er en lidt hård tape også. Der skal vi lige... Ja, hvad er det? Ja, kan du? Kan det er et citronæggeur. Ja, og det er faktisk dit et minut stillhed. Så man lige trækker op her. Hurtigt spørgsmål. Har du en forventning om, at jeg selv kan holde kæft i et minut? Nej, det var også det, jeg tænkte. Det er måske ikke lige din ånd, men... Så nu vil jeg gerne på vegne og for at ære vores allesammen elskede Lasse Remmer, som var en underholdningskonge, bede om et minut stilhed. Jeg ved ikke helt, om det virker, det her. Det forbavser mig til gengæld ikke. Lad os se, at du udlægger dit moment. Woo!